Når man åbner modellen, så får man det her sorte vindue, og lige så snart man trykker setup, så får man et billede af hjertet med forkammer og hjertekammer. Der er også blodårer, der går til hjertet og fra hjertet, og der er noget heroppe, som skal repræsentere lungerne. Når man trykker go, så vil der dannes røde blodceller, som langsomt bevæger sig ind mod hjertet og rundt i hjertet. Hvis man synes, det er lidt omstændigt at trykke go sådan flere gange, så kan man trykke hernede på sådan en kontinuert knap, og så dannes de her røde blodceller kontinuert. Og så løber de rundt i hjertet, ud igen igennem lungerne og tilbage til hjertet, og på den måde kan man få en fornemmelse af, hvordan kredsløbet er i hjertet. De har alle sammen samme farve, og det kan man måske diskutere med eleverne, om det er hensigtsmæssigt. Ligesådan så er der også noget, der ikke er med på modellen, nemlig hvad sker der med de røde blodceller, når de forlader hjertet, og hvor har de været, når de så kommer ind til hjertet igen. Man trykker på go igen, og så stopper simuleringen, og så har man sådan et fast billede af, hvordan de her blodceller findes.